Okay, nu har vi været og kigget skildpadder på vores research project. Jeg var fulgte etter skildpadder, jeg ville tage billeder af den. Rett under skildpadder, et par meter bort for, liksom lidt bort for skildpadder, ser jeg en gedigen haj. Og den svømmer rett mot Louise. Han vil spise Louise og mig. Det tænker jeg, at jeg hører Louise skrige, jeg skriger, eller jeg tænker, hvor en haj? Hvor faen en haj? De skal ikke være her. Etterpå så svømmer han direkte mot mig, sånn. Jeg klarer at tage spænderen rett på snuten. Etter det ser jeg ikke mere tæren, men da er jeg med fuld panik og svømmer ind mot land. Og livrette. Livrette, men vi roer oss ned etter hvert og prøver at stikke av. Det så jeg ikke mer. Men det så jeg ikke mer. Men han skal ikke være her. Han har svømt her 10 ganger nå, eller? Ja.